Jeg hedder Claus, og jeg er gymnasiet jazz- og musikskolen, og underviser blandt andet i fem elementteorien. Og i dag der vil jeg fortælle dig lidt om yin og yang. Du kender alle sammen, det her symbol for yin og yang, med det maskuline og det feminine, som danner en cirkel, og inde i den cirkel har vi en lys og en mørk, og man, den ligesom symboliserer, at de er blandet sammen, og de er forbundet, og er i bevægelse. Den bliver selvfølgelig tegnet stationær, men at det, så man forstår ved yin og yang, det er, at alting er forbundet, og alting er i bevægelse. Så når noget er i balance, og sådan er det i traditionel kinesisk medicin, at man forstår balance, som når noget er dynamisk, når noget er i bevægelse. Det vil sige, at balance ser ikke sådan her ud. Balance ser sådan her ud. At der er for lidt energi, og der er for meget energi. At det er nat, og det er dag. At man har en indånding og en udånding. At noget er koldt, og noget er varmt. At noget er samtrækkende, og noget er udvidende. Så alle de her begreber, det må jeg sige, det er det enkle i at forstå. Og selvfølgelig bliver det også kompliceret, jo mere vi går ind i detaljer og begynder at snakke om følelser. Men når vi snakker om den her cyklus med de fem elementer, hvor vi har ild, jord, metal, vand og træ, som danner sammen en dynamisk cyklus, så hver enkelt element, det er et yin og en yang, det er en maskulin og en feminin. Vi har midten, der er feminin, og mavemælægen, der er maskulin, og sammen danner de. Det her handler om fordøjelsen, det handler om vores blod, det handler om vores slimhinder. Så det, at det, vi spiser, det har en eller anden effekt i os, det påvirker os. Og vi har træelementet, vi har leveren, som den feminine, og galdeblæren, som den maskuline. Leveren, der udtænker strategier, og galdeblærmanen, som handler, som er den, der handler. Det er den, der trækker skuldrene op, vi spænder om i vores sener og vores led. Så det kontrollerer senerne og ledene. Det vil sige, alt inden for hver element er hele tiden bevægelser og en dynamik og udveksling. Vi kender det i vores relationer. Vi har en, som der tænker tanker og tænker, at det kunne være dejligt, hvis det var, at der blev malet her i køkkenet, og så til den anden, det gør jeg. Så den ene tænker tanker, den anden handler. Hvis det er sådan, at det altid er dig, der tænker tankerne, og den anden, der altid handler. På et eller andet tidspunkt, hvis der ikke sker noget andet, hvis der ikke er andet bevægelse, men når noget bliver gentaget, og at der ikke er en tilfredshed i det, hvor der ikke er ligesom noget dynamik i det, så kalder man det, at energien stagnerer. Og det vil sige, så begynder det sig sådan her ud, at det bliver stille. Og når noget går i stå, så mister man dynamikken. Og så er det, som ånder yin og yang princippet ikke længere. Så er der noget, der går i stå, og det er der, vi begynder at reagere med at få fysiske symptomer. Det er sådan en meget enkel måde at forstå kroppen og i virkeligheden naturen, at det er, at vi har årstider, eller at vi har nat og dag. At forstå vores tilhørsforhold til alle elementerne, altså havet og træerne og jorden, moder jord, himlen i fadet og faderen i himlen, og den udveksling, der er energi, og det samspil, der er imellem. Så det, der forstår, det, der er interessant, det er det, der, når noget skubber, når noget bevæger en, når nogen siger noget, når vi modtager noget, når vi mærker noget, og så den reaktion, der er i os. Det er sådan et yin og yang begreb. Og man kan sige, det handler om hele tiden at mærke om det er okay, om man er i balance, eller når noget kan blive for meget, og så sige fra. Så man kan sige, for at vedligeholde sit yin og yang, er det vigtigt, at man er opmærksom på at sætte sine grænser, være opmærksom på, hvad man har brug for, og så sørge for, at man bliver næret. Og det er ikke ligegyldigt, hvad du nærer dig med. At man vælger kvalitet, om det er åndeligt, mentalt eller fysisk. Hvad er det, du fylder i dig selv? Du kan lære meget mere om det her yin og yang, og gå meget, meget dybere ind i forståelsen af de traditionelle kinesiske medicin og de fem elementer.
på uddannelsen, som starter midt i august, 15. 16. august i Silkeborg, og kører 6 måneder frem, og så starter den sidste i København, og kører så 6 weekender i løbet af et halvt år. Og mellem hver weekend er der så 2 øvedage, hvor man træner alle de her ting, man har lært. Og det, man lærer, det er, at man lærer, hvad er det at være enkelt median, hvor går den hen på kroppen, hvad er det, de kontrollerer, er det fysiske og det følelsesmæssige. Og så lærer man forskellige diagnosemetoder, en haredeagnose, en ansigtsdiagnose, en foddiagnose, en rygdiagnose. Og ud fra det kan man lære at identificere den her ubalance, og identificere, hvor der mangler energi. Det, hvor der mangler energi, det er vores årsager. Det er årsagerne til den ubalance, man har, der hvor der er for meget energi. Det resulterer som ofte symptomerne. For eksempel sorg, det er en skjult følelse, som er lidt tung. Og det er vist, når vi er i sorg i lang tid, så reagerer vi oftest ved at sige, at nu må vi også tage sig sammen, og så spænder man op. Det er helt normalt. At ofte bag en spændingstilstand, der ligger der en tristhed, en tomhed. Og det, man lærer, det er at identificere de her tilstande. Det er meget spændende, og det er meget enkelt. Og alle kan lære det. Det er slet ikke så kompliceret, som man måske forestiller sig. Du er velkommen til at læse mere på min hjemmeside. Adressen står her nedenunder, og glæder mig til at se dig engang. Ha' en fortsat dejlig sommer. Hej.